Erindring af Sofus Michaelis. Du med det kære navn, jeg mindes dig i aftenstundens tyste tonehav, hvor i min tanke synker. På strømmen driver der en enlig lotus med duftfyldt kalk, og duften er dit navn, og blomsten, det er dig. Du med det kolde kys, jeg mindes dig mig griber aftenstundens havfruarme, og bølgen vugger om min nøgne skulder, som solen kysser med sit sidste lys. En vandkold arm slår om min hede hals. Din læbesis is sig fester på mit bryst. Med velløst havfru, jeg føler, at du suger al min sjæl. Du med det sære blik, jeg mindes dig. I østen skinner alt den første stjerne og stiger på mig som en slanges øje, for uden klippen, uden blink. Dit øje hviler altid over mig og slipper aldrig mit. Jeg dør i dit, nu da jeg uden suk og uden vonde, i aftenstunden stille vande synker og dykker langsomt mod den stybe bund.